hospitalet og beder om at få lov til at høre om proceduren for alle de fejl og mangler og lovbrud og ting, der er i journalen, så beder hun om at ringe til min egen læge eller psykiatrisk modtagelse. Så det gør vi nu. Så ser vi, hvad de siger. Jeg skal gøre, hvad der bliver sagt, ikke? Hej Louise, du taler med Chris. Hej Chris. Jeg ringede til centerledelsen på baggrund af noget rådgivning fra S5 og S6 om mine journaler, ikke? Ja. Og så siger hun, efter jeg har forklaret hende, hvad det er for nogle graverende fejl, der er i journalerne. Det er virkelig alvorligt, ikke? Ja. Så det bør jeg ikke sige til dig. Men der går jeg ned, dykker ned i journalen og siger, det her det er ulovligt, det er ulovligt, det er ulovligt, det er procedurefejl, det er fejl, det er fejl, det er fejl. Ved du, så hun siger til mig? Så siger hun til mig, at jeg skal kontakte psykiatrisk skadestue, og så skal jeg eller min egen læge, fordi hun nok tænker, at jeg har behov for at blive indlagt. Alright. Og det er fordi man ringer, det er jo længe siden jeg var indlagt, ikke? Det er knap et år siden, og så har den journal ligget der i 100 år, og jeg, selvfølgelig går jeg i gang med at kigge det igennem og sidde og prøve at finde ud af, hvordan jeg var ledet. Så endelig ringer til hospitalet for at finde ud af, hvordan jeg kommer igennem. Hun kan det der klage. Jeg vil bare gerne vide, hvordan jeg skal gøre.